Vam 2 regnes for at være et martyrium. Altså, det er jo ikke tilfældigt, at disse udfordringer, disse lidelser opsøges. Derfor cykler de også der i dag. Der gik ikke lang tid efter, at vi havde mistet vores pige, at jeg begyndte at reflektere over, at der faktisk ikke var nogen, der var blevet klogere af den sygdom, der tog hende. Vi samlede penge ind i forbindelse med hendes begravelse. Vi bad folk om at give en donation til forskning, i stedet for at give en blomst, i håbet om at kunne hjælpe nogle andre børn. Og da vi så stod et par uger efter med en pose penge, så var der ikke nogen sted, vi kunne give den hen, fordi der var ikke noget forskning på området. Det er et godt netværk for at støtte en rigtig, rigtig god sag. Og det har jeg sådan set bakket op om. Der er god træning. Det har også vist sig, at vi er virkelig gode kammerater. Vi har jo en fest, og vi cykler en masse og hygger os. Det er et rigtig godt team. Vi er blevet meget, skal man sige, intime og tætte efterhånden, alle sammen. Og så er det jo bare skide sjovt. De klargør sig til den store tur opad Mont Ventoux, Provences skaldede kæmpe. Fra starten af var jeg med på grund af netværket, hvor at Børnehjernecancerfonden, jamen jeg kunne have været med i hvad som helst. Men for 2 år siden, så kom det meget, meget tæt ind på livet. Så derfor er det en sag, som jeg bare skal kæmpe for. Hjernetumor er faktisk den største dødsårsag blandt børn, der får kræft. Der er flere diagnoserne, hvor der er 0% overlevelse. Det er her nu, der skal handles. I cykelsporten, der må man gerne se djævlen lige i øjnene. Det er det, som gør bedrifterne i den heroiske. Alle har en eller anden form for hjælpegen i sig. Hvis man på nogen måde kan gøre et eller andet, så vil man prøve at gøre det. Det er jo en ørken, når det kommer op over træerne. Meget varmt, når solen er der. Og samtidig med den frygtelige vind, der hedder Mistralen. Og her har vi observationstårnet, som er symbolet for denne mastodont i Tour de France's forhindringer. Der er ikke nogen kur, som der er nogen. Man kæmper, men der er jo ikke kommet noget endnu. Og uret, det går bare. Det er noget, man samtidig ser i store sportsøjeblikke. Man ser smertens ansigt. Man ser smerten træde frem, udtrykke sig i en rituel handling. Se den for sig, føle den og være klar til at håndtere sit liv på trods af den. Det er meget vigtigt. Hun var her. Hun levede. Hun blev syg. Hun døde. Men ingen blev klogere. Det kunne da være fantastisk, hvis Danmark kunne være det land, som var førende inden for tumorer i hjernen. Det er en meget lang kamp, men det er også en realistisk kamp, og en kamp, vi kan vinde i fællesskab. Jo, altså nu har jeg ikke meget erfaring i at køre med turister, motionister, og Rolf havde sagt, jamen det kan godt køre. Det siger Rolf jo altid, han er altid så overpositiv, så jeg var lidt ikke skeptisk, da jeg så ned, men jeg tænkte, de kan hverken køre til højre eller venstre, og de kommer til at styre det, inden vi kommer ud af skolegården. Der var et holdløb, og kæft, det var flot. De var imponerende. De kunne faktisk gå på cykel. Bedre end Quickstep gjorde under Tour de France. Altså, der var de passede på hinanden, og der blev råbt hep, så ventede de. Og
Faktisk lå holdene forbløffende tæt, og det viser sig også, at de kan cykle. Så jo, teknikken er der, det er faktisk folk, der kan køre på cykel, der prøver det før.